Vi er jo nødt til at få dem til at fylde noget mindre. Ja, og måske bruge nogle helt andre materialer. Hvis vi skriver det op. Ja, materialer måske. Og noget med noget plads. Det kan stå og har en form, som skiller sig ud. Har en rød farve, der også skiller sig ud. Det er nemt at rengøre, fordi det er lavet noget PP-plast. Og så kan den jo nemt lukkes sammen, så den kan sættes til sted eller gemmes af vejen, når man ikke skal bruge den. Den tager du i skålen, og så kan du lige lukke den. Så smart er det.